Og der ser jeg lige pludselig, jeg render og leger udenfor, og der ser jeg lige pludselig min far på en stor sort cykel, og han kommer og vil have mig med hjem, og det får han så. Men det var ikke uden skrig og skrål. Jeg hedder Janny Vildtart og bliver kaldt Lotte. Jeg er 63 år, og jeg vil fortælle om en ansat på fattiggården. Græsses rigtige navn er Lilly Nanny Pedersen Rasmussen. Hun blev født i København, men blev sat i pleje ved en vestjysk landmand, da hun var 8 år. Og det, der var hun til, hun var 17. Og da hun blev 17, der blev hun indlagt på Bregninge Åndssvageanstalt. Og min påstand er nok, at Ras aldrig har fået børn, fordi hun blev steriliseret på Bregninge Åndssvageanstalt. Dengang i 20'erne og 30'erne tvangssteriliserede man dem, man kaldte moralsk åndssvag. Det kaldte de Ras, og det tror jeg, de gjorde, fordi at hun var lidt for glad for bønderkalene. Og i 1940 er Ras 32 år og husassistent i Svendborg, til hun som 38-årig får arbejde på fattiggården. Og her på fattiggården, der boede hun også. Hun havde et lille værelse helt for sig selv. Den sidste opsynsmands to piger, de har fortalt, at hver måned, når Ras havde fået løn, gik hun ud og købte en ny kjole, og hun blev bredere og bredere Ras. Så når hun voksede ud af en kjole, så fik de små piger den, så de kunne blive syet om til nyt tøj til dem. Og hun har så også fortalt dem, at hun var spærret inde. Og det har nok også været på Bregninge Åndssvageanstalt. Ras og min historie er ens på den måde, at vi begge har været ansat i institutionskøkkener. Og vi har det til fælles, at vi er kommet ud på den anden side. Ras er åndssvagheden, og mig er spiritustogerne. Hvad mig selv angår, så er jeg født på Stenbroen i Odense i en søskendeflok på 11. 8 drenge og 3 piger, og jeg var nummer 9. Min far var en voldelig psykopat, en fordrukken havnearbejder, som bankede min mor, når han kom fuld hjem. Heldigvis, da skilsmissen går igennem, der får min mor forældrerettigheden over alle os, der er under 18 år. Min mor, hun var faktisk en kvinde, man lyttede til. Og hvad hun sagde, det betød noget. Det med at drikke, det må have været det, jeg har fra min far. Fordi det er i hvert fald ikke fra min mor, eller det miljø, jeg er vokset op i. Hvornår det sådan er blevet et problem for mig at drikke, det er jeg ikke rigtig klar over. Og jeg drak ikke hver dag. Jeg drak sådan i kortere eller længere perioder. Og det var altid langt ind i skabet. Så endte jeg på Store Dansbo. Det er et forsorgshjem uden for Odense. Og der endte jeg derude, og der boede jeg i 4 måneder, og jeg blev nødt til det, fordi jeg ikke havde nogen steder at bo. Fordi jeg blev smidt ud af kæresten. Jeg blev nødt til det, og så tog jeg derude, for jeg skulle have et sted at bo. Jeg har altid været rejseslagende for, og jeg skulle blive posedame. Så var det vel det, jeg gjorde her. Og så har jeg sagt til mig selv, lad være. Lad nu være med at drikke mere. Ras, hun er deroppe, og der er hun i sin blå kittel. Og de havde blå kitler på, når de stod i køkkenet, det kan vi se, hvor de står ved det store komfur deroppe. Lidt sjovt er det også, at nogle af tingene herfra, for eksempel deres senge, de endte på Store Dansbo. Da stedet her lukkede i 74, der endte deres senge på Store Dansbo. Ras, tror jeg, vi ved det ikke, men jeg tror, at hun er kommet på pension. Der, i 74, hvor fattiggården lukkede, der kom hun nok på pension, vil jeg tro. I 2009, der blev jeg meget syg, og jeg var indlagt nogle gange. Jeg kunne altså hverken gå, jeg havde rollator, og jeg gik med blæ. Jeg kunne simpelthen ikke gå, men det blev sådan så, det er hende der drikker. Så der blev ikke gjort så meget ved det, men på et tidspunkt, så finder de ud af, at jeg har sukkersyge. Jeg har diabetes. Og fra den dag af, at jeg får insulin, der har jeg ikke drukket. Da jeg sådan kommer i form igen og kommer i gang og har smidt rollatoren og blæen, så tager jeg på Store Dansbo og spørger, om de kan bruge mig som frivillig. Der har jeg haft et værksted, et kreativt værksted, hvor beboerne kan komme. De kan strikke og sy og male og lave nogle små træfigurer, og de kommer også tit bare for at få en kop kaffe og så sætte og snakke med mig, for de ved godt, jeg har været der, hvor de er nu.
Og til alle højtider pynter jeg op, og jeg forsøger altid at få nogle beboere med. Man skal ikke gå hen og sige til en beboer, hvad på mandag kan du, eller om to dage kan du da hjælpe mig med at gøre det og det. Man skal lige gribe dem, når de lige kommer og siger, kan du lige hjælpe mig med det her? Og så vil de gerne. De vil rigtig gerne hjælpe. Det, der tror, der er fælles for Ras og mig, det er, at vi føler os hjemme sådan nogle steder. Vi kan godt lide at være noget for andre. Så vi passer perfekt ind i sådan nogle steder. Jeg er en del af fra udsat til værdsat, og det er jeg, fordi at det er jo fantastisk for os, der har været hjemløse og prøvet det på vores egen krop, at vi kommer ud og fortæller vores historier. For der er jo ingen andre, der kan fortælle. Jeg snakkede med lederen af plejehjemmet her den anden dag, og der sagde hun til mig, Lotte, jeg tænker tit på dig og fortæller om dig. Så siger jeg, nå, hvorfor gør du det? Jo, fordi samtidig, når jeg er ude og holde foredrag eller noget, så er der nogen, der spørger efter en solstrålehistorie, og så er det dig, jeg fortæller om.